Hej, mit navn er Carsten Geisler. Jeg er grundlægger af Workerstil.dk. På Workerstil.dk finder du gode tilbud fra forskellige håndværks- og servicevirksomheder rundt omkring på Fyn. Det, der er unikt ved konceptet, er, at når du handler på Workerstil.dk, så støtter du foreningslivet. Måden, du støtter foreningslivet på, er, at vi donerer 10% af vores omsætning til en pulje, vi kalder Gode Omgivelser-puljen. Gode Omgivelser-puljen er en pulje, vi giver væk hver 3. måned til en forening, der har fået flest stemmer via vores Facebook-side. Du har altså mulighed for at støtte foreningslivet, når du handler på Workerstil.dk, men du har samtidig også mulighed for at have medbestemmelse på, hvilken forening, der skal have pengene hver 3. måned. Så skynd dig ind på Workerstil.dk og læs meget mere om vores koncept. Det er også her, du finder alle vores gode tilbud, som vi har online netop nu. Du kan samtidig tilmelde dig vores nyhedsbrev, og så modtager du gode tilbud 1 gang om måneden. Har du spørgsmål til konceptet, eller har du spørgsmål til alle de tilbud, vi har online, kan du kontakte mig. Jeg vil være online mandag til torsdag 7-21. Eller du kan kontakte os via vores supportmail på support@workerstil.dk. Så sparer vi dig inden for 2 timer. Det lover vi. Hej.